Kaffee in sich gegeben. Der Film ist gekommen. Und irgendwann kommt sich der Erzähl, ich habe das Oberstreck zu lesen, den Haus, ich habe es dann ganz so richtig, und dann kommt sich der Erzähl ins Klima. Und er hat zwei Kinder in Dayton. Den ersten Kinder, den er hat, hat die Kinder von mir, wie man alle anderen, also die Liste zu finden. Ich glaube, dass die Dienste über die alle offene Organisationen nur ermöglichen, dass man nie aufgehört, ihr auch einmal zu tun wird. Und das ist sådan, så bliver det vigtigt at være tydelig og sikker i sin værdifald. Og det er den anden ting, jeg vil tale om. Og den sidste ting, jeg vil tale om, det handler om, hvordan man så til baggrund af de her ting, så ligesom kan opretholde sin institution med det tilsyn. Og det, som jeg siger i dag, det bygger jo delvis på en undersøgelse af en fin mønse, som jeg har lavet i sidste år. Ja. Nu går jeg i gang med det første, det handler om at være en offentlig institution. Alle offentlige institutioner i dag, de må forholde sig til mange forskellige samfundsmæssige. I dag er samfundet så komplekst, kan man sige, at offentlige institutioner, de kan ikke bare lov til at forholde sig til en og prøve en samfundsopgave. Og derfor giver det fx ikke mening at tage en sygehusstation et sted, der kun skal beskæftige sig med enten kirurgisk eller medicinsk behandling af patienter. Der skal selvfølgelig plads til at besøge om sundhed og rådgiv om livsstil. Det kan heller ikke rigtig mening at tale om skolen, som et sted, der udelukkende skal beskæftige sig med undervisning af børn. Skolen er i dag også et sted, man er mange timer, man ikke får at tale om pædagogiske livsstil. Skolen er et sted, vi får integrationen, og den også har også til at indkrisse. Og man kan se den tid efter tid, hvor man kan regne med, at politikere kan udstok et mål, og hvis man var en offentlig organisation, så var det hen i dag venstrevejen, hvis man bare løste den opgave, man havde til at stille. I dag skal alle offentlige organisationer, altså ikke bare bibliotekerne, de skal selv tænke strategisk, og de skal have handlekraft og selvstændighed for at blive synlige og legitime politikere. Man skal altså både selv være med til at tænke opgaven, være syge og ledes opgaven på en måde, så kan vi godt få en opfattelse af, at det skal være sådan, at det er til helt brugt. Det vil godt kan blive alt, for det er jo altid et eller andet mærkeligt. Biblioteket har, som alle i det her lokale ved, også forandret sig en hel del de senere år til nye opgaver. Og biblioteket kan ikke længere være en institution, som udelukkende fremmer oplysning eller uddannelse, kulturel aktivitet ved at udvende materiale. Det skal selvfølgelig, ligesom alle andre offentlige institutioner, også gøre noget mere. Og derfor så mener jeg i princippet faktisk, at biblioteket kan bedre udvikle med både megaspaces og learning labs og community centers. Det er nemlig præcis eksempler på, at bibliotekerne de viser, hvad for nogle nye opgaver de kan løse, og også, at de kan løfte den opgave, som de faktisk er fandme, der sætter i verden for. Så man kan sige, at hvis samfundet ikke kun i dag er sit efterspørg både i viden, men også for eksempel nogle andre kriminelle kompetencer, eller performative kompetencer, så megaspaces måske meget godt bud på, hvad oplysning er nødt til, som samfundet kan gøre. Og man eksperimenterer med forskellige tilbud i en tid, hvor altid forandrer sig, det skal det helt andet problem. Men forskellerne har måske alligevel gang i mange ting, ikke? Men måske strider det også lidt i mange forskellige opgaver. Men at det betyder egen værdi kunne for baggrund af de her nye følelser, der gør sig selv os. På måde, og det betyder altså hende, at det her spørgsmål det er lidt forkert stillet, fordi men i hvert fald, hvis vi definerer det som ligesom organisationernes egen værdi. Og offentlige organisationer, de løser jo opgaver for samfundet. Det er ikke organisationerne, der har en egen værdi, men det er idéerne eller værdierne bag. Og det, der gjorde, at man opfattede de her institutioner, som gør, at man ikke kan stå i det her systemsproblem. Så det er det, vi skal tale om. For eksempel, så synes jeg, at kunsten har en egen værdi. Men ikke at statsministeriet for kunst nødvendigvis har en egen værdi. Vi kan da mene, at en litteraturformidling
kommer også lidt støtte af demokratiske støtter fra et egen idé, men måske ikke af det enkelte demokrati. Det, jeg mener fra et egen idé, er, at vi har offentligt finansierede institutioner, som tilbyder opløsning, både for kultur og hjemme. Det er også en del af historien og værdien, at der er menneske bag. Altså, at vi i vores samfund har et sted, hvor man kan møde et uddannet menneske, som møder en som en ligeværdig borger og hjælper og formidler. Og derfor så vil jeg gerne tale om det, der sker en værdikrop i stedet for. Og det er altså min pointe med det. Hvad er egentlig bibliotekernes værdigrupp? Det kan man jo diskutere uendeligt. Altså det her forum sikkert. Og jeg har ikke nogen formtillæg og udtømmende beskrivelse af bibliotekernes værdigrupp, men det er jo et eller andet med nogle værdier om åbenhed og oplysning og fri meningsdannelse og mangfoldighed og lyst og kulturel deltagelse. Men det er heller ikke så vigtigt, hvad jeg synes. Værdigruppen den har altid været under forandring, og derfor er det ekstremt vigtigt, at vi husker også at diskutere det, og blive ved med at diskutere, hvad egentlig er vores værdigruppe. Og som et lille kort eksempel på, hvordan det har forandret sig, uden at man i hvert fald ikke, at jeg har sådan specielt har set over det, så kan man jo tage det her med, at ligestillingen mellem kultur og oplysning i bibliotekerne. I folkebibliotekernes barndom, der er kultur og oplysning overhovedet ikke ligestillet. Bibliotekslovene havde frem til 1964 et meget tydeligt fokus på faglitteratur og oplysning, og min kollega fra Ideal og Skålvig, hun har beskrevet, hvordan bibliotekernes berettigelse i de her tydelige år, de kunne definere ud fra faglitteratur, altså at fremgå os rolle som arbejdsredskaber. Læsning af skønlitteratur, det kommer til noget meget mere, meget mindre opfordrende. Og så kan vi se sådan en bibliotekskilder og skilder som Stenberg, han er at prøve sådan på, at den kæmpe, at man skal sætte noget af kan væk fra den her spænding, den mindre udstilling, den er ikke nok. Men den forståelse, den har jo ændret sig op igennem de tidligere hundrede, og i 60'erne, da den oprettede Kulturministeriet, og når bibliotekerne ikke var der, og man fik loven i 1964, så blev det kultur, kulturel aktivitet sidestillet med oplysning og uddannelse i den sammenhængsparagraf, som vi også kender i dag. Så man kan sige, at kultur og oplysning kan ligestille på det tidspunkt. Men det er jo på noget måde, vi tager for givet i dag, eller gør vi, ja, det er ikke rigtigt. Måske har bibliotekerne, når de kan læse over i sådan en tænkning og læring og digitalisering, og så er det over. Jeg ved ikke, det kan vi diskutere. Det, jeg vil fortælle jer om nu, det er en seneste artikel, der hedder diskutere nogle forskellige kompetencer, som jeg mener er vigtige, hvis man skal klare sig igennem denne her virkelighed. Hvad som egentlig handler det om at kende sig selv, kunne se sig selv udefra og kunne fortælle om, hvad det er, man siger. Det kalder sig refleksionskompetence. Og refleksion, det er det, man ser i spejlet, og det er refleksivt, det er at være opmærksom på, hvor man selv står, når man analyserer sig selv. For eksempel, det er sådan, at man ikke skatter, hvad det vil sige. Og hvorfor er det vigtigt det her med at vide, hvor man står og kende sin værdigruppe? Det er det fordi, at kulturpolitikerne, det lever jo enige med mig i hvert fald i rummet her, de har brug for at vide, hvorfor de skal støtte kulturinstitutioner, for de tror ikke, at de selv kan blive i det. Jeg tror, at politikere de primært er interesseret i kulturinstitutionernes instrumentelle værdi. Det er ikke nogen kritik, det er en side, fordi at kulturpolitikere bliver optaget af, hvordan vi kan stå, hvis vi kan have det samme liv her, og kan vi få kommunen til at fungere. Og det er jo lige præcis det, som vi hørte i formiddag, når den stjerne nu siger, at vi skal bruge kulturpolitikere løske frem til at fremme integrationen i denne her kommune. Så er nogle kulturforskere, som mig, de får sådan automatisk, så er det meget andet, det men man kan også sige, at det er jo faktisk det, der er kulturpolitikernes arbejde. Og derfor så er det forvaltningens og kulturinstitutionernes arbejde at forklare, hvem man er. Vi kan ikke regne med, at det politikerne, der beskytter værdier. Og man kan også sige, at det er en instrumentalisering, men det er også derfor,
forestille mig, at der ikke er en fastlagt opgave nu. Og derfor så en navigationskompetence, det handler også om, at det ikke finde ud af, hvor man er, men også at finde ud af, hvor man skal hen. Så pointen er, at det ikke er problematisk at lave om på bibliotekerne eller tage masser af nye opgaver ind, men man må meget nøje overveje, hvilke opgaver man tager, hvor man selv er, og hvordan de her nye opgaver, de passer ind i ens værdifor. Ellers så ender man jo med at blive sådan et kraft, der kan bruges til alt og ingenting, og så bliver det svært at lave en tid på sig.